jeg var ude og skulle rigtig mødes med veninderne til kaffe, så havde jeg ikke tænkt på. Jeg havde bleer med, men jeg havde ikke lige tænkt på, om det skidede ud over det hele. Altså, ja. Og vi var jo helt ude at skide. Vi var jo virkelig nervøse for hende, fordi det så så dramatisk ud, når hun gjorde sådan her med hovedet hele tiden. Specielt når hun var lidt træt, eller lige vågnede, eller havde koncentreret sig. Ja. Det er en flot bold, grineren, synes jeg. Rescue Cream! Så tænkte jeg, det passer lige. Det er Jonathans forældre helt vildt med. Det er det, man bruger. Det er godt. Det skal røre vi. Så Rescue Cream. Ja, og det har vi jo. Og vi har også noget, og så har vi købt dråberne. Ja. Eller, fordi vi havde lige tilbage i en tur. Dejligt tallerken. Den er orange. Ja. Det er en gaffel. Kan du se, det er en gaffel? Det er med mig en kæmpe burger. Det er en kæmpe burger. Der skal en meget stor mund til. Ja, der skal ikke så stor mund til nogle af de gurker der. Ja, så er du fri med en fri, så kan du... Nej, så skal du smide den et sted. Ja, du kan ikke have den i hånden. De baller lidt. Ja, jeg har også lige taget 2. Jeg troede, jeg havde været der med sammen.